Hej. Vi er kemishow ude fra KU. Det er faktisk banebrydende. Det er vores første show nogensinde. Så, vi har tænkt os lidt at gå tilbage til rødderne. Nu er det vores første show, så vi prøver at genskabe det første kemiforsøg nogensinde. Vi vil lave ild. Det er stor videnskab, det her. Og det er faktisk også lidt det første kemishow nogensinde. Det første sådan, forelæsning med kemi, det var Faraday, der lavede et forsøg med et stearinlys. Så det er ikke nyt, men det bliver fedt. Så hold nu godt efter her. Der er ingen, der ved, hvad der sker. Jeg tænder ild til vat. Wow. Og når vi skal sådan her have en flamme, så skal vi bruge nogle forskellige ting. Vi skal bruge et brændbart materiale, her vatten, og så skal vi bruge et oxidationsmiddel. Oxidation kan måske høre, det er oxygen eller ilt i det her tilfælde. Og hvis jeg nu prøver at lukke her med et træ brænder også nogle gange, men når vi gør noget ild, så slukker det altså, nu den varm, så den gløder stadig lidt. Men jeg fik lukket fra flammen. Det er altså grundet mangel på ilt. Så det var mit største, muligvis det vildeste forsøg. Jeg kan godt gøre lidt bedre, ikke? Det var min vat. Ja. Så jeg snakker lidt om ilt og ild. Så vi normalt når vi snakker ild, så har vi noget brændbart. Det er tit kul og brint, sådan kulbrændte ting, som i stearinlyset. Vi kan også bare have kul, som når vi putter sådan kul i grillen. Så det er bare rent kul. Det kan reagere med ilten i luften, og ved den reaktion får vi dannet en masse varme. Derfor er ilden varm. Grunden til, at den lyser, det er fordi, at der er lidt kulrester tilbage, der gløder og udsætter noget lys. Men man behøver ikke ilt for at brænde. Man kan bruge et andet oxidationsmiddel. Man kan også bruge noget andet brændstof end kul. Så vi har prøvet her at lave et andet brændstof. Vi har lavet noget, der hedder termit. Termit brænder ved cirka 3 eller 5.000 grader. Det var 3 Celsius, 5 Fahrenheit. Ja, så begge dele er rigtigt. Alt efter går den ene eller den anden skala. Og i det her tilfælde, der har vi altså som vores brændstof, eller vores reduktionsmiddel, som man også kan kalde det. I stedet for kul, der har vi aluminiumspulver. Og så i stedet for oxygen i ilten, så har vi simpelthen rust jernoxid. Der er altså også noget ilt i der, det er bare bundet til jern. Og nu tror jeg, vi prøver at tænde det. Yes, det er bare lunden. Og I skal lade være med at kigge direkte på det, fordi det brænder ret kraftigt. Så prøv at kigge hen på mig i stedet, for jeg er også ret pæn. Og en lille bonus ting ved det her, det er, at vi får altså udskilt flydende jern, og jeg kan prøve at vise jer her. Kan I se en fin klat flydende jern her, som simpelthen bliver dannet ved den reaktion. Gaffel, ja, skal vi prøve at tage med gaffel? Nu er den ikke så flydende længere, nu er den bare rødflydende. Der, jern. Og man har brugt det her tidligere til at svejse med for eksempel jernbaneskinner, så har man lagt lidt der pulver på og tændt lidt til det, og så får man flydende jern. Det er godt til at sætte jernbaneskinner sammen med. Yes, det var termit. Så prøver vi at tage dermed, for nu har vi brændt vand af én gang, men hvorfor kun brænde vand af én gang, når man kan brænde af mere end én gang? Så jeg har taget noget andet vand med her. Det er også noget, der kaldes nitrocellulose. Og hvis jeg har hørt om nitroglycerin, hvad siger du, er det en fornuftig mængde? Ikke nok helt. Yes. Altså man skal aldrig være sådan for nærig med kemi helt generelt. Man skal aldrig gå ned på mængder i hvert fald. Ja, bortset fra, når man har for meget. Man skal ramme midten, ikke? Det her, det var ligesom, I så vattet, det tog lidt tid om at brænde, ikke? Så kig godt efter nu. I skal kigge godt efter. Det er altså nitrocellulose. Grunden til det her brænder så hurtigt, det er fordi vattet, når det brænder, så skal det bruge ilt fra luften. Så skal det trække ud af luften, og så skal der skal komme mere og mere luft til, så det kan ikke brænde på én gang. Nitrocellulosen her, den har faktisk ilt inde i sig, eller et oxidationsmiddel. Den har nitrogrupper, hedder det, som består af nitrogen og oxygen, som der er bundet til den i forvejen, så den behøver ikke at lede efter ilt. Den har det bare med det samme. Derfor laver den den her fine fuff. Men hvad skal vi have en lille en igen? Det er så flot. Det var det der med aldrig at gå ned på mængde, ikke? Ja, så vi har og vi har selvfølgelig taget nok med. Og hvis nu I skulle få lyst til at
kører lidt nitrocellulose derhjemme, så skal I arbejde meget for at finde jeres egen definition af nok. Men tag et råd fra os og start småt. Og gerne mindre end I selv tror. Og så arbejde opad. Fordi det er meget svært at gå den anden vej, hvis I starter for stort. Nu har man ikke nogen hænder. Det er helt rigtigt. Det ser ud som, det er blevet brugt før, der er nogen, der lavede en bordbombe, så vidt jeg kan se, mens vi var ude. Er det rigtigt? Ja, jeg tænkte nok. Det kan man nemlig også bruge til bordbomber. Der er det typisk nitrocellulose, man bruger. Så. Også tryllekunstner, man kan også bruge nitreret papir. Kan man lave sådan et papir, der bare forsvinder. Der er rigtig mange gode ting med nitrering. Man laver det ved at tage noget vand, og så putter man det ned i rygende svovlsyre, blandet med koncentreret salpetersyre, som 2 rigtig dejlige kemikalier. Blander det sammen, og så køler man lidt på det, ikke? Og helst. Ja, så det ikke går alt for galt. Yes, er vi videre til... det tror jeg. Nu har vi haft... ilt i ren form. Jo, ilt i ren form. Nu har vi haft ilt på mange måder. Vi har haft ting, der ikke helt var ilt. Nu oxidation, oxygen. Vi har taget en dejlig stor trykflaske her med ilt med. Jeg tror, vi har nok. Vi håber. Så nu vil vi prøve at brænde ting af i en ren iltatmosfære. Er der nogen, der ved, hvor meget ilt der er i luften i normalt? Gud. Million, cirka 20%. Nogen, der gætter, hvor mange procent ilt der er i flasken? 100%. Så nu vil vi fylde ilten op 5 gange, så vi se, om det gør nogen forskel for ting, der brænder. Yes. Er du iltflaskemester? Ja. Så. Nu så der er mere styr på, at jeg fylder den op. Det gør? Okay. Yes. Så lad os prøve med vatten igen. Den har jeg allerede set en gang. Den brænder egentlig meget fint. Normalt. Så lad os prøve at putte den i. Jeg vil sige, den brænder meget kraftigere, og det er faktisk sådan, det bliver lidt varmt på hånden. Vi kan også prøve at puste den ud. Jeg tænker altså rigtig gerne brænde, når der er bare ren ilt. Det der nitrogen, vi ellers har i atmosfæren, det er næsten resten af vores atmosfære, det brænder ikke særlig godt. Det er ret kedeligt faktisk. Så skal vi, hvad skal vi tage som næste? Skal vi tage en piberenser? Nå nej, vi skal lige lave den nej jo, vi spiller den lidt, for den bliver så bra. Gør det bagefter. Vi har også en piberenser her. Med vand. Så er det så begge til. Det er det gode ved, at når man brænder sig på ting, kan man faktisk slippe. Andet tip til jer, der har lyst til det. Ja, lige præcis. Det er meget bedre end, altså så er der ting, der springer i luften i hovedet. Man kan ikke bare slippe på, de springer i luften i hovedet. Okay. Så nu har jeg taget en piberenser her. Det er sjovt, der findes 2 slags piberenser. Der findes dem, der er vat på. De brænder godt som vat. De her, de er med sådan noget stoffiber, et eller andet. De brænder ikke særlig godt. Vi kommer frem til, det måske er fordi, det er smart, at piberenser ikke brænder. Du har du fyldt op i den? Ja jo. Okay, så vi kan se, den brænder egentlig ikke særlig godt. Prøv. Ikke så godt. Den brænder ret godt hernede. Når vi tager den op, så slukker den. Og så er der ikke så meget dybere, og så er der bare en fint glødende jerntråd i midten. Kan vi se, hvad den er lavet af. Så vi tager noget vand igen, fordi at, nu kommer vi ind på bygningen, og der kan vi godt lige at prøve tingene lidt. Så, vi tager lidt vand igen. Jeg har en her. Jeg har taget mit yndlingskrydderi med. Jernspåner. Landsvin lidt. Og har du fyldt op? Super. Jern er jo godt for mange ting. Det er de røde blodlegemer, de skal bruge jern. Jeg se, det laver sådan en fin lille stjernekasteffekt. Hernede så får vi altså lavet. Det er nærmest midt igen. Og det er altså, når hjernen brænder, at den laver de her fine stjernekastereffekter. Og hernede brænder så hurtigt. Nu røg den af.
Her, nede i flasken brænder det så hurtigt, at jernet simpelthen når at smelte, inden at den brænder helt op. Og så får vi sådan en fin gradient. Det er også derfor, vi har taget sand i bunden, så vi ikke ødelægger vores frie kolbe. Det koster kassen. Tredje tip. Ja. Ja, skal vi da alligevel. Det er også, vi glemte klassikeren. Jeg ved ikke, om jeg gætte, hvad der sker, når vi tager en glødepind og den er ind til og slukker. Så det er fint, en lille træpind, det kunne jo være en tændstik, den er bare lidt længere, så brænder jeg mig ikke så meget. Og vi kan se, når den brænder, slukker jeg den, der er en lille bitte glød, og det er rigeligt til, at den kan brænde igen. Men det er lidt det samme for vandet, ikke? Yes. Ja, det skal være, vi skal lave plis på, og det har der også været før. Det er, vi har et sidste forsøg også her, som det er lidt termitten igen, det er bare lidt hurtigere. Så i stedet for at få sådan en lang, varm flamme, så får vi et hurtigt jeg tror også, det var også nogen, der havde plis på mig lige inden vi kom ind, så vidt jeg kunne sådan lukke på røgen. Det her er lavet noget andet. De har lavet en af magnesiumspulver og permanganat. Vi har lavet en af aluminiumspulver igen, det havde vi i forvejen. Penge, det er meget billigere at købe det samme. Og så perklorat, som er et klorsalt ion. Jeg ved ikke, hvad den modionen. Det er ikke så vigtigt for. Perklorat er vigtig. Så vi har aluminium, igen metallet er tit reduktionsmiddel. De kan godt lide at få luft ind på sig. Metaller kan ikke så godt lide at være metaller. Vi tvinger om det til det. Ligesom når vi laver jern, så tager man noget rust fra jorden, noget malm, der er det ligesom en rust i jern, og så starter vi sammen med noget kul, og så er det, at kullet suger ligesom oxygen ud af jernen, og så får vi lavet jern igen. Så der er kullet reduktionsmiddel. Her har vi aluminium reduktionsmiddel, og så har vi vores perklorat, som har en masse ord. Det er Cl4-. Yes. Der er 4 oxygen per klor, den vil rigtig gerne af med det. Det giver den altså til aluminium. Ja. Hvor meget? Hvor meget den giver til aluminium? Er der nogen, der kan svare, hvor meget? Nok. Og nok i det her tilfælde, det er meget lidt. Godt. Og fuldstændig ligesom på termitten, så bruger vi en stjernekaster som lunte. Vi brænder med en dejlig jævn hastighed, så vi kan forudsige sådan nogenlunde, hvornår den er brændt hele vejen ind. Og det hedder blitzpulver af en årsag, mine damer og herrer. Det udsender lys og meget af det. Så vælg et andet sted end direkte på og kigge. Men vælg lige at tænde den. Jeg lukker lige hurtigt gassen ud. Godt nok. Vi er ikke færdige. Så er det ikke så godt at have en masse ved siden af. Hopla. Så. Jeg skal kigge på mig igen, jeg er pæn. Det er ventetiden, der gør det godt. Det ved alle. Ligesom med jul. Det vil være sjovt. Det tror jeg var det vi havde om ild og forbrænding og oxidation og reduktion. Og man kunne lave en hel masse andre forsøg også, som ikke brændte faktisk, men vi kunne godt lide ild. Så det tog vi med. Tak for nu.